Reformationen tog udgangspunkt i Wittenberg i Tyskland, hvor den tyske munk Martin Luther i 1517 rejste en voldsom kritik af den katolske kirkes afladspraksis med sine 95 teser. Dette brød kirken sig ikke om. Reformationen førte til splittelse af den vesterlandske kristenhed og dannelse af det protestantiske kirkesamfund. Årene op til reformationen. Et par år tidligere havde kirken enorm magt og rigdom. Rigdommen kom fra deres afladspraksis. Afladspraksis var en form for selvhjælp, som kirken tilbød. Man betalte til kirken for at frelse en fra ens synder, så man ikke kom i helvede. Dette betød selvfølgelig ikke, at du kom fri med et vist beløb, men derimod, at jo mere du kunne betale, jo mindre skulle du være i helvede. Hvis du derimod havde mange penge, var det muligt at købe sig helt fri. Du kunne selvfølgelig vælge at frelse dig selv gennem andre metoder, som også inkluderede en form for gave til kirken. Du kunne i stedet for penge give dem ting af værdi, som lysestager eller smykker. Du kunne også gøre kirken gode tjenester, noget der gjorde noget godt for kirkens magt, eller rigdom kunne gøre dig fri fra dine synder delvist.